dage, så er vi klar igen. Jeg håber, I er ømme fra de sidste 2 dage. I dag skal vi køre 10-15-20, 20-15-10, som består af squat. Det kommer til at gøre nas, men det bliver godt. Jeg har taget min lille søster med i dag, som skal være med til at lave squat. Du skal sgu da blive. Jamen, først når vi... Nej, sådan du tæller, ikke? 15 op og ned. Det er matematik på benniveau. Dumbbell! Det er søsne squat. Det er dejligt. Nu går det kun nedad, Sisse. Nu er det kun 15. Kom så! Sisse! 14, 15. Ikke side. Det er mig, der tager tid. Hvornår? Kan I to ind? Syg og hold den sidste 5. Det syrer lidt. Stop! Nå, men det var jo så ikke hårdt. Jeg håber, I kunne mærke det. For det kunne vi. Der er sygedag i morgen. Nej, det passer ikke. I kører, den her øvelse kører i dag, den 3. Så kommer der en ny øvelse op i morgen den 4. God fornøjelse.